En ting, som måske også kunne have interesse i forhold til lyd, det er, hvordan man spiller kantslag. Jeg kan lige prøve at spille nogle forskellige kantslag. Jeg kan prøve at høre. Det vil sige, der er mange forskellige måder, man kan spille på, og da det er lyd, det handler om, samtidig med, at man spiller rytme på en tromme, så er det jo ret væsentligt, at man så vælger den lyd, som man synes er rigtig til et nummer. En ting, man kan tænke over selvfølgelig, det er, hvor præcis på stikken den rammer kanten, når man spiller. Og der er sindssygt stor forskel. Der er et sted, hvor den klinger mere end andre steder, og det er en rutinesag, at man hurtigt finder det sted. Jeg vil tro, at det er der. Der bliver den lidt dybere. Her bliver den lysere. Så der er ikke så meget klang. Men her. Får simpelthen mere klang på det. Og læg mærke til en anden ting også. Det er, at ligesom man ikke måske vil spille sådan her på en lille tromme så ofte, eller så er det samme med kantslaget, at man kan tænke på, at det behøver ikke at, ligesom om man vil spille igennem trommen, ligesom om jeg vil ned, der må kunne gå hul på den her. Man kan vælge simpelthen at komme ud af trommen, ligesom man gør her. Der kommer simpelthen noget mere volumen og noget spilleklang over det. Man kan begynde at spille flere slag og så videre og få en masse ud af det. Og man kan stadig spille det blødt, men den kommer op af trommen igen hver gang.